så er vi kommet til dagens quiz. Og dagens quiz, jeg sagde, den gik til en dude, der har boksen, og jeg lyver ikke. Dagens quiz går i dag til Simon Cowell. Bum! The money smile. Den stinker af penge helt over fra Simon. Det er for sindssygt. Men grunden til, Simon han får dagens quiz. Fedt at sige Simon, det ved, om jeg kender ham. Den gode gamle Simon. Men Simon får kysset, fordi han har været til et velgørenhedsarrangement. Hvor det eneste, han rigtig skulle, det var faktisk bare, at han skulle gå op på scenen, og så skulle han introducere en anden mand, der skulle op på scenen. Det var ligesom det, hans formål var til det her arrangement her. Men han er oppe på scenen, der er der en mand, der siger til ham, hey, har du ikke lyst til at give nogle penge til velgørenhed? Så siger Simon, det vil jeg da meget gerne. Jamen, så siger han, jeg donerer $1 million, hvis du, Simon Cowell, synger temasangen til Power Rangers. Hvis I kender den, så den der, go, go, Power Rangers. Men i hvert fald, Simon Cowell, han siger jo ikke nej til en udfordring, så han sang satanede med temasangen til Power Rangers. Og ham manden donerede selvfølgelig $1 million til det her formål, men det der er så overskudsagtigt, og det der faktisk er så awesome i den her historie, det er, at Simon Cowell, ud over det, selv lige donerede $250,000. Bum! Når man har pengene, så kan man sige, at man også give til dem, der mangler. Det er så god stil, Simon Cowell. Du får selvfølgelig dagens kys, og det skal fejres.